Den her tekststøvle er meget fleksibel og praktisk, specielt til de helt små, nede fra både vuggestue og børnehavealder. Den kan åbnes helt op, så foden nemt kommer ned i, og velcroene gør, at den kan reguleres. Den er med 100% uldfor, og der kører vi for første gang en grå farve på til drengene. De kan også være til pigerne for ligesom at bryde det lidt, og så kører vi også off-white, som er meget klassisk. Sålen er gummi, og igen meget fleksibel. Der er på tåen og bagpå forstærkerne gummimateriale, som gør, at vi kender alle sammen de helt små, de har meget, når de vil lære at gå og kravle. Så de slider ekstremt meget på tåen med nogle scooterture, eller hvad det nu end er, når de leger aktivt. Det er en membranstøvle, som altså er 100% vandtæt, og som også er åndbar, det vil sige, at sveden kan transportere ud. Vi har den i 2 udgaver, en grå, lidt sort udgave, og en metallic lilla. Og den sidste lille detalje er, at der også er refleks på hælen, og det er en læderrand, der sidder på solen.